Hej YouTube, i dag skal vi vise en server, der hedder... jeg kan ikke huske det. Fail. Nå. Blazecraft, tror jeg. Velkommen til Blazecraft. Det er reglerne. Ingen spam i chatten er lige med kick. Man må gerne griefe faction. Ingen player til owners. Kick. Ingen player til admin. Ingen kick. Ingen player om ting og rangs kick. Ingen mods. Ingen hack. Jail. Næste gang ban. Du må ikke logge ud, når du kæmper kill command log. Skriv pænt, hvis du ikke skriver pænt kick. Respekter owner og admin. Skriv, hvis I har fundet en fejl. No fly hack. Ban. Hej. Og det så er så PvP, hvor de så to står, ja. Og så kan du få free ting her, altså diamond, og så kits, eller kit, det er kit super, så får du diamond armor og fuld diamond tool, undtagen len. Come on. Og så mister du 50 kroner hver gang du dør i PvP. Og det koster så 50 kroner for en enderpearl. Der er mods. Mod, det kan I selv se. Sådan. Det her, det er kun for VIP, men man kan komme herind. Men så lige her, der kommer den der glitch, hvor man ikke kan gå længere. Og nu vil... Idiot. Og så det er hook web warps. Det er the end. Nå, den virker så ikke. Det ved jeg ikke hvad. Den virker heller ikke. Nej. Den virker så heller ikke. Wilderness, skal vi se. Du virker. Det er wilderness. Ups. Og de ting du havde der, hvor du kunne få free ting, der dem beholder du ikke, når du går ind i de her portaler. For eksempel Wilderness. Der beholder du ikke dit diamond armor, hvis det var det, du havde taget derfra. Det er det parkour. Jeg sidder lige og optager om en server. Okay. Det her, det er parkour. Så på hvad? Ja, det kan jeg så ikke klare. Men jeg kan lige... det kan jeg jo så ikke. Men der er ingen præmie til sidst. Og det er Mathias, vi lige har fået med. Hvad? Jeg sagde bare, det var dig, vi lige har fået med, og jeg er ved at optage min server. Det er PP. Det er så ikke den PP, vi havde der. Pis. Skal så ups. Hvad var det for IP? Ikke lige nu, når jeg er færdig. Og det er så ikke den PP, vi havde spawn, som der er lige ud. Shoppen. Så kan man sælge. You can sell here. Skotøj money. Okay. Det var så det, YouTube. Rigtig fed server. Ja, jeg kan faktisk lige vise shoppen igennem. Eller, jeg går lige sådan her. Okay, ved du hvad, det er lige meget. Men der er et vandfald derovre. Der er ikke så mange inde, som jeg håbede, der var. Og så går vi så bare tilbage til spawn. Og like info. Okay, det gider jeg ikke. Facebook, lad os YouTube, giveaway, købe ram. Okay. Jamen, det var så det, YouTube. Vi ses. Peace.